Celine, blødhed til dit vasketøj og til dem, du holder af. Kaffegrums fra Bonbon. Flere og flere forældre vælger Pampers. Janni, sygeplejerske i Danmark, forklarer hvorfor. Ja, som mor til to og som sygeplejerske på en børneafdeling, hvor jeg har været 6 år. Jeg har opdaget, at der er stor forskel på bleer. Her på børneafdelingen, der har vi børn op til 4 år, og jeg sørger for den daglige pleje og giver forældrene råd og vejledning. For eksempel med at give børnene medicin om morgenen. Et almindeligt problem er, at mange bleer ikke kan holde børnene tørre. Hjemme, der bruger jeg kun Pampers, fordi efter jeg begyndte at bruge Pampers Girl til Anna og Pampers Boy til Mathias, så behøver jeg ikke være urolig for, at de er gennemblødte om morgenen. Se nu, hvad der overbeviste mig. Jeg tager en Pampers Girl og en anden Girl. Jeg hælder den samme mængde vand på bleerne, en serviet på og presser. Se, Pampers er mere tør. Efter en hel nat, der er mit barns hud stadigvæk tør. Ja, kun Pampers er gode nok for mine børn. Pampers, bleen der føles tør, selv når den er våd. En naturtweet i ren ny uld. Vi ligger jo bare her og ser godt ud. Det er enormt godt at gå på. Sikken gang komfort. Hvad siger du? 8.000 kroner for 30 kvadratmeter. E-tæpper, hallo? Er I klar? Kom med nu. Hej, hej. Sådan. Hvis du vil se, hvorfor Kellogg's Cornflakes koster lidt mere end almindelige cornflakes, så behøver du bare at lukke øjnene. Kellogg's Cornflakes. Du har vel ikke glemt, hvor godt de smager. Har du? Tip giver dig størst chance for at score en topgevinst. Tip, hvis du spiller for at vinde. Hvis din burger og din sandwich skal have endnu mere smag, her er Tip, Miracle Whip. Og vennerne skal overraskes med en lækker sag. Det giver et dip, Miracle Whip. Et mirakel, der gør noget for din dressing og dip. Du kan smøre det på brød og give kartoflerne et svip. Almindelig brand dækker et hvert forsikringsbehov. Og vi kan give dig en pensionsordning med garantier, som kun et forsikringsselskab kan give. Kom til Almindelig Brand. Vi er lige her med både rentegaranti og opsparingsgaranti. Det er ikke for sent at vælge os. Naturligvis børster du tænder morgen og aften, men i løbet af dagen udsættes dine tænder for bakterieangreb. V6 tykketablet neutraliserer den syre, der giver huller i tænderne.